Jeg har jo allerede præsenteret for begrebet agenda-setting, men i den forbindelse er der ikke er der et begreb, eller nogle begreber, vi ikke rigtig kan komme udenom, nemlig priming og framing. Og hvad handler det om? Jo, det handler om, at man, hvis man virkelig arbejder med det her, jamen så primer man offentligheden ved ligesom at give et emne opmærksomhed i medierne, eller medierne sætter opmærksomhed på et emne. Øhm, og det der så sker, jamen det er, at jamen pludselig bliver det her et vigtigt emne at diskutere. Altså det nyeste eksempel, og nu også med Morten Østergaards fald, jamen det er, at i det her tilfælde, vi så det jo allerede for nogle år siden med MeToo-bevægelsen, men så kommer der ligesom en ny historie, så stiller Sofie Linde sig frem og fortæller om sine oplevelser i DR, og i det her tilfælde kan man sige, nogle gange så kan det her godt lyde som om, at det er negativt og alt muligt andet, men her sker der altså det i kraft af, at det er en kendt person, at det er på den måde, det foregår på, jamen så får det her opgave, det her opmærksomhed i medierne, og det er så også med til at gøre, at det her bliver et vigtigt emne. Og i modsætning til MeToo for 3 år siden, så sker der altså det, at det, og i det her tilfælde er det jo lykkeligvis, at det her emne, det får opmærksomheden på en bestemt måde, nemlig, med at nu skal der altså fokus på det her, og der skal gøres noget ved det. Og det bliver ligesom mediernes historie, hvor det, der skete for 3 år siden, med, i hvert fald med MeToo i Danmark, det var, ja, der kom en bølge også på de sociale medier, men det æbbede ligesom ud og blev til en historie om, at nogle bestemte personer havde gjort noget. Det ser vi også nu, men der har faktisk også været en bred diskussion af, det blev framet på en anden måde, så det også kom til at handle om, at der simpelthen er noget generelt galt, og ledelser og politikere og hvem der nu ellers tager beslutninger, bliver nødt til at forholde sig til det her. Det ikke bare handler om enkeltpersoner, men det også handler om regler og kultur og alt muligt andet osv. Og det er faktisk sådan et eksempel på, hvordan noget, og det her kan man sige, der har ikke været så meget bevidsthed omkring det. Sådan kan det godt være nogle gange, og sådan behøver det ikke altid at være, men det er i hvert fald blevet behandlet på den måde. Man sige, på mange måder nok fint den her gang, men i andre gange kan det også godt være et problem. Framing handler meget også om brug af ord. Og altså, vi snakker om covid-19 eller coronavirus, og Trump siger jo konsekvent for eksempel China virus, fordi han har en agenda med at ville påvirke offentligheden til at sige, at det her det er Kinas skyld. Han har i forvejen en handelskrig kørende mod Kina og så videre, og grunden til, at vi har den her virus, det er fordi kineserne har gjort det og det og så videre. Han har også været med til at sprede nogle konspirationsteorier om, at det er foregået på nogle kinesiske laboratorier og så videre. Men det her med at bruge ordet China virus, det er altså også et forsøg på at frame noget. Tidligere hed det, når man skulle opgive noget til skattevæsenet, det hed en selvangivelse. Det lyder sådan næsten som om, at man møder op og siger, jamen det var mig, der gjorde det, og man skal sættes i fængsel. Og nu er det så en årsopgørelse. Det er altså også forsøg på ligesom at gøre det mere positivt, det her, hvad det nu er, det handler om. Så kan man være flygtning. Man kan også være bekvemmelighedsflygtning, et udtryk, som kom på et tidspunkt, eller man kan være det, der er blevet til lykkeriddere. Det vil sige, at hvis man flygter fra for eksempel til Afrika til Europa, jamen så er man en lykkeridder. Og her har man jo fuldstændig, først er det bekvemmelighedsflygtning, sjovt ord, ikke? Men så er det blevet til lykkeriddere, og der handler det simpelthen om, at jamen det er jo nok slet ikke nogen folk, der flygter fra noget som helst her. Det er bare nogen, der vil prøve noget af og tjene nogle penge osv. Så er der også et andet begreb i den forbindelse, det er, men medierne har jo brugt det, og det er også politikerne, som eller måske har brugt det til så, og det er så spillet over på medierne, det er, at man snakker om flygtningestrøm. Altså, man forestiller sig en strøm af flygtninge,
Og nogle gange har det måske været 10 mennesker, der er kommet til Danmark en dag, men det er blevet omdøbt til en flygtningestrøm. Og man ser sig for det her hav af mennesker, der kommer væltende ind, og så videre. Og det er jo også en måde at frame det på, og det er altså noget, som medierne tager og gentager og snakker om flygtningestrømmen og så videre, selvom der reelt, også i forbindelse med de syriske flygtninge, faktisk ikke var tale om specielt meget højere tal, end der kom til Danmark i 90'erne fra eks-Jugoslavien. Men alligevel talte man om flygtningestrømmen. SU eller cafépenge. Og der lagde jeg mærke til for nogle år siden, da det stadigvæk var Lars Løkke, vi havde som statsminister, at lige pludselig begyndte han at omtale SU'en som cafépenge. Og hvad ligger der i det? Jo, der ligger det i det, at de der studerende, specielt dem, der bor hjemme, de går nok bare på café for pengene, fordi de får det hele dækket af deres forældre osv. Og det, der lå i kortene dengang, det var, at man ville afskaffe SU'en til hjemmeboende, eller skære endnu mere ned på den, end det man allerede har gjort nu osv. Og derfor bliver det også sådan en del af sådan et politisk spil, hvordan man bruger ordene for ligesom at frame noget anderledes. Så er det ikke længere en uddannelsesstøtte, så er det cafépenge. Og det kunne man jo nok godt undvære. Ikke? Det er ligesom, da man for en cirka 10 år siden begyndte at coine ordet, eller først var det en priming af en problematik, hvor man snakker om den rådne banan, altså Danmark, som i udkanten havde færre faldende befolkning og flere syge mennesker og flere arbejdsløse og alt muligt andet. Og så fandt man på begrebet udkantsdanmark, og nu er det jo så et område, jeg kommer fra, og der vil man meget gerne forsøge sådan at lave en modhistorie, eller sætte en anden begreb, vi måske ikke kender, diskurs, nemlig om at snakke om vandkantsdanmark eller guldkantsdanmark, for ligesom at tale mod, den her negative historie om, at det går af Pommern til i provinsen eller i udkanten. Der er også et eksempel fra Lolland og Falster, noget der hedder Lolland Falster Loftstorm, som var en reaktion på, at man havde lavet en dokumentarserie, der hed På røven i Narskov, som er en by på Lolland, hvor man så prøvede, men det var så et forsøg på positivt at frame det, så i stedet for at lave en shitstorm, så lavede man en loftstorm. Det er faktisk et ord, som nu er blevet overtaget i andre lande også. Det er faktisk fundet på dernede, og det er blevet en del af den danske ordbog. Så det er også et eksempel på, hvordan man har forsøgt at frame noget, og frame en landsdel anderledes, i stedet for at brokke sig og så videre. Det har man også gjort, men så har man forsøgt at lave noget positivt omkring det. Og i forlængelse af det her, jamen, så var der det for nogle år siden, snakkede man meget om udflytning af offentlige arbejdspladser til Guldkantsdanmark eller Udkantsdanmark. Og der var faktisk nogle gange, så snakkede man om indflytning fra regeringens side på det tidspunkt. Altså ikke udflytning, men det var indflytning, altså ud på landet, men det var sådan, man flyttede ind med det. Man kan også over tid se, hvordan hvordan pressens måde at frame bestemte ting på ændrer sig. Det vil man kunne se, hvis man snakker om flygtninge og indvandrere. I gamle dage kaldte man det gæstearbejdere. Så blev det til fremmedarbejdere. Og nu er det nærmest blevet synonym med indvandrere, selvom det kan være tredje generation, eller muslimer. Og det er jo også en ændring af, hvordan man beskriver mennesker ved hjælp af den slags ord. Og der er faktisk nogen her, der har lavet CVR har lavet sådan en undersøgelse af artikler i det, der hedder Infomedia. Og de lette grå, de beskriver, hvordan man beskrev arbejdsløse. Det har man simpelthen kigget på en række artikler og så videre. Og hvordan diskursen har ændret sig, altså hvordan man har framet arbejdsløshed. Og det er helt klart sådan, at i 93, der var det, at ledige var dovne, var en relativ, sådan en lille del af det, det frame, det er så vokset markant den er så afsluttet i 2013, men den har ændret sig, til det negative, i hvert fald for de ledige. Ledige er dovne, at det kan betale sig at arbejde. Der kan man se, der har kørt lidt op og ned, sådan en diskussion omkring det. Den var også høj i 93,
Det var også der, man begyndte at lave nogle begrænsninger af, hvor lang tid man kunne få understøttelse. Altså man strammede ret meget, man snakker aktivering og den slags ting. Og den er så kommet stærkt igen i tierne. Ledige og kredsende, det kender I nok til, har været oppe i medierne og vende flere gange, at det er simpelthen et spørgsmål om, at de her dovne ledige, de vil bare ikke tage et arbejde. Og det er jo det handler om. Er det mit ansvar, mit individuelle, eller er det det offentlige statens ansvar at finde et job? Jamen det er helt klart også noget, der har ændret sig fra at være, jamen det er statens ansvar til, at nu er det meget mere mit eget ansvar, eller den arbejdsløses ansvar. Og det er sådan et eksempel på, at sådan noget foregår, og det vil man, hvis man gik ind og lavede undersøgelser, alle mulige spørgsmål, jamen så vil man finde sådan nogle ændringer i, hvordan man omtaler det. Og grunden til det er sådan, jamen det kan både være udviklinger i samfundet, nu for eksempel MeToo og hele diskussionen omkring sexkrænkelser og den slags, men det kan også være et udtryk for, at nogen har bevidst arbejdet med de her ting. Altså det kan være politiske organisationer, det kan være offentlige, eller interesseorganisationer, brancheforeninger, den slags, som har prøvet at påvirke den agenda, den frame, der har været omkring, et bestemt emne, ganske enkelt.